Det er søndag, og velkommen til vloggen. Vafler til morgenmad! Yeah. Kalle! Yay! Line! Whoop! Hej! Yay! Hej, vi ses! Der bliver lavet kager i kagefabrikken sammen med mormor. Jamen, nam, den smager godt. Det er fisk. Oj, oj, oj. Det er fisk. Så er der ikke mere tilbage at sige, end vi ses i morgen.